Hej, nu er det muligt at tilmelde sig til arrangementer, som kræver tilmeldinger. Dette gøres ved at trykke på denne menulinje, der hedder Tilmelding arrangementer. Når du trykker på Tilmelding arrangementmenuen, får du valgmulighed mellem de arrangementer, der kræver tilmeldinger. Du trykker på det arrangement, du vil tilmelde dig, og så kommer du ind på en ny side. I tilmeldingsblanketten skal du skrive dit medlemsnummer, i mit tilfælde der hedder jeg 502. Skal du skrive dit fulde navn og din mailadresse. Din mailadresse skal være en, du har adgang til, da det er der, du får din bekræftelse på, at du er tilmeldt. Her i dette tilfælde skal du vælge, hvilken menu du vil have, og når du er færdig med at udfylde hele siden, skal du trykke på Send tilmelding. Du får en ny side, hvor det står, at du er blevet tilmeldt til arrangementet, og du får tilsendt en mail. Mailen ser således ud. I mailen står, at du er tilmeldt til arrangementet på den og den dato. På siden her har du yderligere mulighed for at se, hvem der er tilmeldt arrangementet. Dette gøres ved at trykke på dette link. Dette link virker kun, når du er logget på hjemmesiden. Når du trykker på linket, får du en liste over samtlige personer, som er tilmeldt arrangementet. Der er også en mulighed for at se denne liste senere hen ved at gå op på arrangementsmenuen, vælge den arrangement, du vil se tilmeldet, og tryk på Se tilmeldte menuen. Det vil bevirke, at du kommer ind på den samme side som før omtalt. Det var alt, jeg vil fortælle dig. Tak.